For at kunne gemme på en diskette, skal du komme en diskette i diskettedrevet. Vend disketten således, at det blanke metalstykke på disketten vender indad, og tryk disketten helt ind. En diskette kan skrivebeskyttes ved at flytte en lille skyder på bagsiden af disketten. Det forhindrer indholdet i at blive slettet. For at oprette en ny Access database skal du klikke på Start. Peg på Programmer og vælg menupunktet Microsoft Access. I dialogboksen Microsoft Access vælges alternativet Tom database og klik på OK. I dialogboksen Ny database vælges, hvilken mappe du ønsker databasen placeret i, og hvilket navn du vil give databasen. Klik på Opret.